Hej. Hej. Jamen, så er vi samlet. Jeg synes bare, I skal sætte jer ned. Før vi tager en runde, hvor I fortæller om jer selv, så vil jeg lige sige, hvem jeg er. Jeg hedder Nikolaj Vestergaard. Jeg er 39 år. Jeg har 2 børn. Maja og Karoline. Jeg har arbejdet med unge mennesker i 15 år. Og jeg har selvfølgelig tavshedspligt, men jeg vil bede jer om, at det, som vi siger her i gruppen, ikke kommer videre. Lover I det? Det er godt. Vi er 5 i gruppen. Jeg skal lige høre, du er Frejas kæreste, ikke? Jo. Det er nok bedst, hvis du venter et andet sted. Okay. Ja, vi er jo her i Frejas hjem, fordi så kan vi være lidt mere private. Og det har I alle sammen sagt ja til. Men lad os starte stille og roligt. Hvem har lyst til at begynde?